Jeg tror, det er den her hæk. Skal vi ikke finde noget kebab? Nej, det er kun så Bibs, der har kebab. Så lad os finde ud af, hvordan Ågårds og Bibs er. Hvad har I så lavet i dag her, Bibi? Ja, men i dag der har vi været i gang med at arbejde med vores scener. De enkelte scener, vi er kommet ud på, fordi vi har nemlig fået roller. Ja, jeg elsker kebab. Altså, vores stykke det handler om to personer, som er her fra Danmark, som bor i sådan et kolonihus og bare lever sådan rigtig dansk. Sjældent i stykket har vi brugt digte fra Henrik Nordbrandt, hvilket handler om os danskere og vores syn på indvandrere. Og så får vi hjælp fra Lotte til, hvordan det hele skal foregå. Lotte god. Altså Lotte, hun er rigtig god, og hun kommer med gode idéer sådan, til, hvordan man skal sådan, forbedre sig, og hvordan man kan spille noget bedre og sådan noget. Jeg står her med en ordentlig musical-formand, Lotte. Hvorfor har I valgt emnet Vi Danskere? Det har vi, fordi vi godt kunne tænke os at arbejde med en digtsamling i år. Henrik Nordbrandt har skrevet en ganske udmærket digtsamling, hvor han ironiserer lidt over vi danskere og vores måde at forholde os til hinanden og fremmede på. Hvordan synes du så, at din Habibs klarer det? De klarer sig super godt.